Okay, tusind tak for de der 30 bananer. Og som et dumt, sådan det punishment, vi skal gøre. Vi skal være herude i nærmest 1 minut. Så Ja. 1 minut. er det ikke meningen, vi skal gå ud? Nej, der er what? Ja, men så er det jo ikke nogen Vi er derude. stop. Jeg går altså ned. Okay, vi skal være her lidt tid, hva'? Det her er... Jeg synes faktisk ikke helt at god overholder det. Jeg er udenfor. Ja, men man skal jo være helt ude. Og det var vådt. Ja, se der. Så er jeg ude. Det er for dig. Ja. Ej, Adam, jeg gider ikke at være... Min strømmer skal ikke være våde. Jamen, der er gået 1 minut. Hej, hej.